så kommer der altså lige en fejl her for Reefner, der giver Anna Wald der måske en mulighed for at afslutte, og det gør hun altså! Utrolig fix finte, der giver hende muligheden for at trykke på kassen, og så skudder altså ind i 73. minut, før vi fik første kasse fra Anna Walter. Og det er altså hendes femte mål i sæsonen. Ashley Reefner, der fuldstændig mistimer denne her, og så den her 1-1-duel. Vi har set dem have så mange gange i det her opgør. Det er meget, meget flot håndteret af Anna Walter. Først denne her finde forbi Ashley Reefner, men så også hendes afslutning. Hun kommer langt ind i feltet, og så skyder hun altså i kort hjørne. Det ligner lidt, at hun snyder Andrea Paraluta, der måske forventer, at den skal ryge i langt hjørne. Og så fik de altså det her mål, FC Nordsjælland. Meget, meget, meget vigtige mål. Og det betyder altså også, at Fortuna Hjørring er på vej mod